Henrik Leth Jørgensen, underviser på Himmelbarnets Natur- og Idrætsskole. Jeg hedder Jacques Dingbostel. Jeg bor til daglig i København og arbejder i Løberen. Sælger løbesko, løbetøj, fortæller folk om træning og holder workshops. Mit løb det startede egentlig tilbage i slut 80'erne, da min far han tog hele familien med ud til orienteringsløb. Og så blev vi hængende. Fandt ud af, at det var meget sjovt, og blandt andet fordi det gik godt. Så var det er tit sjovt at lave noget, man er god til. Min løbeinteresse startede, da jeg var 13-14 år, boede i USA et års tid, hvor jeg så gik til track and field, det der hedder atletik herhjemme, og cross country, som er crossløb, stor sport derovre. Og blev bare grebet af det med træning hver dag og samværet omkring sporten. Det betyder en hel del, fordi det får min hverdag til at hænge sammen. Så det er sådan en god måde at afslutte en dag eller starte en dag på. Når det går godt, så træner jeg 6 gange om ugen for at passe mit arbejde, og så løber jeg selvfølgelig lidt ved siden af. Altså jeg løber stort set altid i skoven. Jamen, der er altid noget spændende omkring det næste hjørne. Mit favoritløb er faktisk Nordisk Ekstrem Marathon. Det er ikke bare dagen, der skal spille, det er også din træning op til, hvor du på et fladt løb, der kan du forudse, hvad du kommer til at løbe, fordi dine intervaller de ligger i det tempo, din testture ligger i det tempo. Men her, hvis der ligger en væltet træstamme, så rytter noget af tiden, hvis at sumpen den er vådere, end hvad den plejer. Og så er det bare hygge, altså nightcampen der om natten, hvor man taler med sine konkurrenter. Så man pludselig venner, kan man sige, og taler om, hvad man har gjort godt og dårligt. Jeg tror, der hvor vi måske supplerer hinanden rigtig godt, det er, at jeg er vant til at løbe i terræn, og er rigtig stærk derinde. Så kan jeg trække der, og være ham, der sætter tempoet der, og så kunsten så selvfølgelig følge efter. Og så har jeg en idé om, at Jacques han løber lidt flere intervaller, end jeg gør, lidt bedre på noget faste underlag. Så kan man sige, hvis jeg lægger vejvalgene ud på grusvejene, jamen så kan Jacques så forhåbentlig gå op og trække tempoet lidt der, sådan at vi skiftes til at være den, der skubber tempoet opad, og så kommer hurtigt frem. Det er jo meget det der eventyr, man prøver at putte ind over. Man siger, der er mange, der har løbet en maraton og søger et eller andet nyt, og tiden er måske også til, at man søger et eller andet nyt. Og det er jo i princippet bare en skattejagt for voksne mennesker. At man er ude på en rute, som man på forhånd ikke kender, og man kender ikke rigtig udfordringen. Jo, vi kender skoven og ved også cirka, hvor langt vi skal løbe og hvor lang tid og sådan noget, men det er eventyret i, man ikke rigtig ved, hvad der venter derude. Altså når man møder nogen, så hæpper man eller klapper lige lidt af hinanden. Så der er jo sådan en almindelig høflighed og venlighed over for hinanden, at nu er vi alle sammen ude i det samme. Det kan godt være, at vi er. Nogen er der for at vinde, nogen er der for at gennemføre, og nogen er der bare for at nyde naturen og hinanden. Altså man presser kroppen så meget, til sidst så kan musklerne ligesom ikke udføre den samme bevægelse mere. Så det er mere en, jeg vil ikke kalde det mental smerte, men det er en mental udfordring, at man faktisk finder ud af, at man kan godt blive ved. Og det er måske også noget af det, der er den største udfordring for mange, det er, at den ene er frisk, og den anden er meget presset, og det er der, hvor man for alvor vinder tid. Der er masser af ressourcer i kroppen, så man kan faktisk altid løbe lidt mere. Ja, vi stiller op for at vinde. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Altså, jeg synes, det er fedt at skulle stille op med Jacques, fordi det er ikke en, jeg kender. Jeg har lavet rigtig mange ting efterhånden, og nogle ting kører lidt for meget på rutinen, og så bliver jeg sløset med tingene, og så ender det med at blive en halvdårlig oplevelse, fordi der er smuttet lige et eller andet. Det, at det er en ny marker, det skærper dem, og plus at det er en marker, som kan løbe rigtig hurtigt. Så er jeg nødt til at være skarp selv, og det synes jeg også er fedt. Det jeg egentlig rigtig gerne vil, og det jeg også synes, jeg bruger relativt meget krudt på lige nu, det er at prøve at inspirere folk til bare at komme udenfor. Og allerhelst få den væk fra asfaltvejene. Fordi jeg synes, der ligger noget ekstra glæde ude i skoven. Der er en helt ny verden, der ligger og venter. Så jeg vil sige, hvis folk bare gider at komme op på sofaen og gå uden for døren, så har vi nået meget.